kassen i hånden. Peter ned til siden. Yes. Peter Pedal satte kage på krogen. Og nu Snøren i vandet. Nu skulle han. Plotvind. Hvor fik den? Ville han. Hvor blev den af? Den er lige der. Hvor skal jeg holde? Den der. Nu. Det er min. Er du klar igen til bogen? Ville han. Hang i noget. Peter var Meget nysgerrig. Det var Fisken var også. alle slags. Hvis bors i snøren. Kom for at se snøren der. Små Fisk. og store. Fisk. Tykke Fisk. og tynde. Røde fisk. Og Gule fisk. og blå. En af dem kom Helt til grund. helt hen til kronen. Et Stykke kage var lækkert. Peter sad og I vinduet. så rykkede det i. Snøren. Det er en guldsmed. Ja, det er en guldsmed, der er der på billedet. Det er nemlig rigtigt. Peter. Til snøren op. Kagen. På væk. Men der var En fisk på grund. fiskene. På tøttet. Det kagen af. Og en svej. Tog bare kagen af krogen og svømmede deres vej. Ja, det er nemlig rigtigt. Nå, men hvis Vi er ikke det så god fisk. så skulle fiskene. Ikke have kage. Den ville han, En selv spise. for han kunne. Og så går vi kage. Så måtte han Og en anden fisk på en anden måde. fange fisk på en anden måde, ja. Og hvad er så for den der hjemme? Det er en guldsmed. Det er guldsmedet der. Peter Pedal. Kiggede ned i vandet. En stor. Rød fisk svømmede ind til. Kunne han Fisken. Kunne han fange Jeg har fisken uden ude fast. uden snor. Peter bøjede sig. Ja, det er bare det vigtigste i hele verden, det er et lille stykke papir. Peter bøjede sig ned, så langt han kunne, og rakte ud efter fisken. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Plads. Plask. Peter faldt i. Vandet. Vandet var Rigtig godt. koldt og vådt, ja. Og det var, Peter godt. det her var Ikke spor sjovt. ikke spor sjovt. Nej. Nej. Da Peter kom op af, Vandet. stod hans Smag som sin drag. på bredden. Nej, hvor er du? Rødt Max. Jeg så dig Falde i. og Hjælpe. skyndte mig herhen for at... Hjælpe. Det var synd, du ikke... Fange mig. Og godt at... Hvis hun ikke kan fange dig. Måske kunne du Se min drag. hjælpe mig med at tage min drage op. Peter ville mægtig gerne hjælpe. Det er nu. Er vi færdige? Slut.